Spørgsmål, hvad er det I vil opnå med måden I hader os på? Spørgsmål, som jeg håber I kan svare os på. Spørgsmål, det ender med et optog. Flere problemer vil opstå. Spørgsmål, tænk på hvad vi sammen kunne opnå. Kære Danmark, jeg har et par spørgsmål til dem der knap tør gå på Nørrebro. Mit navn er Ali Kassim, gadens stemme, angeren, du ved danskernes fjende. For medierne forbander mig, forbinder mig med bandetegn, æresdrab og terrorisme, jeg er landets fejl. Grund til PA fører politik med valgkamp, udnytter vores fordom til at styre os alle sammen. Men jeg blev født her, kommer til at dø her, selvom min religion og tradition støder jer. Er det brun hud, er det troen på Gud? Hvad er grund til at syn på mig ser så sort ud? Har jeg mindre menneske værd, fordi jeg ikke spiser flæskesvær? Og min kultur ikke stemmer med jeres. Da mine forældre kom, var vi gæstearbejdere. En generation efter, nu er vi næsten Al-Qaida. Jeg husker stadig min søsters gråd, da hun blev spyttet i hovedet. For liven er mørklød og går med tørklæde. Så det her er min kommentar både som dansker og indvandrer, med håb om gensidig respekt for alle parter. Spørgsmål, hvad er det I vil opnå med måden I hader os på? Spørgsmål, som jeg håber I kan svare os på. Spørgsmål, det ender med et optog. Flere problemer vil opstå. Spørgsmål, tænk på hvad vi sammen kunne opnå. Vi er skabt lige og skal behandles lige. Det med livet som indsats, når du flygter fra et land i krig. Det skriger os i hovedet uden at sige noget. Frisk pust over landet er mere benzin på bålet. Landets aviser spreder had når de skriver. Udstiller os.